Jeg er taget til Burkina Faso. Store dele af landet ligger på en savanne. Lige nu er det tørtid, og derfor er her meget varmt, goldt og ikke mindst tørt. Men trods det har landet et meget varieret og rigt dyreliv, og det er lige noget for mig. Og i dag vil jeg prøve at finde verdens største flagermus, den flyvende hund. Her midt i landsbyens mylder og liv er der bingo. Hvis man kigger op i det her træ, så kan man se, at der hænger en hel masse mørkebrune frugter ned i klaser. Men hvis man kigger nærmere på de her frugter, så kan man se, at de bevæger sig. Det er ikke frugter. Det her, det er flyvende hunde. Og det er ikke bare få flyvende hunde, det er hundredvis af flyvende hunde, der bor i det her træ. De er her om dagen, hænger i kæmpemæssige klaser, altså på 10, 20, 30, 50 flyvende hunde ad gangen. I modsætning til flagermus, almindelig flagermus, som vi kender hjemme fra Danmark, så som jo spiser insekter, og som jo faktisk er rovdyr, så er flyvende hunde, de er udpræget grad af de vegetarer. Især er de meget glade for frugtplantager. De kan tage ud et eller andet sted og ribe et frugttræ i sådan en kæmpestor flok. Og det er ikke alle steder, hvor de er lige populære hos lokalbefolkningen. Det er altid om natten, den flyvende hund går på rov. Om dagen sidder den og småsover i træet. Den ligner næsten en vampyr, som den hænger med hovedet nedad og samler kræfter efter en lang nat på vingerne. Den gambianske flyvende hund har en ret lang lyserød tunge, som den bruger til at slubre blomsternektar og frugtsaft i sig. Det meste af natten tilbringes på jagt efter blomster og frugter. Når det bliver lyst, samles de i træet og sover og dovner hele dagen lang. Og der er en særlig lugt, når så mange flyvende hunde er samlet på et sted. De tisser og skider nemlig en hel del. Og det stinker. Det er mange mennesker synes jo, at flagermus og flyvende hunde er sådan nogle lidt uhyggelige dyr. Men i virkeligheden så er det her altså fuldstændig fantastiske dyr. Flagermus og flyvende hunde, det er de eneste pattedyr, som kan flyve ved egen kraft. Så i modsætning til fugle, som jo har vinger af fjer, så har flagermusen sådan nogle meget lange fingre med hud spændt ud mellem fingrene. Og det er faktisk de her fingre, der udgør vingerne på de her flagermus eller flyvende hunde. Så det er en slags læderagtig hud, de flyver med, og ikke fjer som fugle. Fantastiske dyr. Missionen lykkedes. Jeg fandt den flyvende hund.